Hej og velkommen til endnu en video her på min YouTube-kanal. Som I nok har regnet ud af titlen hernede, så skal det handle om nordlys. Men også mere bestemt faktisk, hvordan vi finder ud af, hvorhen der er nordlys, og hvor skal man tage hen. Og hvordan tager man billeder af det med sin kamera eller sin mobil. Så det er det, jeg vil komme ind på i den her video her. Den her video den er inddelt i forskellige steps, så hvis der er noget af de ting, det ved jeg godt, det har jeg ikke brug for, så kan I bare springe nogle steps over, så det styrer I bare helt selv. Og step 1, det er simpelthen, hvad er nordlys? Og nordlys, det er simpelthen faktisk, når solen den sender sådan nogle solvinde ned til vores jord, så rammer der nogle partikler på nord- og sydpolen, og det giver så nogle farver, når de kommer i blanding af nogle af de her partikler, der er i luften. Det er meget mere teknisk, og jeg ved slet ikke det hele. Det kan I læse meget mere om på nogle af de her sider her. Der kan I læse meget mere om det, hvis I har lyst til det. Og vi kalder det jo egentlig nordlys, fordi det er heroppe på den nordlige halvkugle, men det findes jo også på den sydlige halvkugle, så der kalder man det altså sydlys. Egentlig så har det også navnet aurora, det har I sikkert også hørt før, og det hedder, når det er nordlys, så hedder det aurora borealis, og hvis det er på den sydlige halvkugle, så hedder det aurora australis. Så er vi kommet til step 2, og det er altså, hvordan finder vi egentlig ud af, hvornår der er nordlys. Og der er et par forskellige apps. Jeg bruger f.eks. nogle af de her to her, og der er også nogle Facebook-grupper, der er rigtig fine, hvor de er rigtig gode til at melde ud, når der er nordlys. Så dem kan man ofte holde øje med. Hvis man gerne selv vil kigge lidt på det, så kan man kigge på blandt andet to tal, der er ret afgørende. I har nok hørt om det her, der hedder KP-tallet, som er lidt en sådan indikator om, hvor langt nordlyset kommer ned. Den er ikke så præcist, men den er en meget fin indikator på at se, hvor langt ned nordlyset egentlig kan komme. Og som her i Danmark, hvor vi er, så skal vi gerne op på det her KP 6 stykker. Det kan også godt lade sig gøre set på 5, men 6, 7 eller 8, som det også har været her i foråret, er rigtig, rigtig godt. Så det var altså step 2, hvordan vi egentlig finder ud af, hvornår der er nordlys. Så er vi kommet til step 3, og det er altså, hvor skal man tage hen for at finde nordlys. Og det giver måske lidt sig selv, men det er ikke alle, der ved det, men man skal altså gå mod nord. Kig mod nord i hvert fald. Fordi det er jo nordpå, nordlyset er, så man skal altså kigge mod nord. Så en rigtig god ting, det vil være at tage ud til måske en kyst, i hvert fald hvor man rammer måske den nordlige del af en kyst. Så for eksempel oppe i Nordjylland, eller Norddjursland, eller det kan også være Nordfyn, eller Nordsjæl osv. Det er nogle rigtig fine spots, fordi der har man så bare udsigt ud over til hav, hvor det typisk er meget mørkt. Og det er også en del af det, at det skal være mørkt. Fordi vi kan selvfølgelig ikke se det, når nordlyset kommer, hvis det er lyst. For eksempel kan det også godt være nordlys lige nu, for eksempel over mig, men man kan ikke se det, fordi det er så lyst der. Så det skal altså være forholdsvis mørkt. Og det er også en ting, man skal tænke på med månen, hvordan den er. Hvis det er helt fuldmåne, så lyser den jo rigtig meget. Og det kan også godt gøre, at vi ikke kan se nordlys helt så godt. Man kan dog godt stadig se nordlys oftest, men at den spiller selvfølgelig en lille rolle. Så jeg vil klart anbefale, at man tager mod den nordlige del af en kyst. Man kan også sagtens gøre det indland. Man skal så bare være sikker på, at der ikke er noget lysforurening nord for en, fra hvor man står henne. Så for eksempel, hvis man lige bor syd for en større by, jamen, så er det ikke sikkert, at man kan se det, fordi så kommer der så meget lysforurening fra byen af ind foran en, når man står og kigger på det eller tager billeder af det. Der findes flere hjemmesider, hvor man kan se, hvor det her lysforurening er værst henne. Og den er altså rigtig god at lige at gå ind og kigge på, for at se, hvorhenne er jeg henne, og hvordan er lysforureningen lige her. Så det var altså step 3, hvorhenne man skal tage hen for at se nordlys. Så er vi kommet til step 4, og det er altså, kan man se nordlys med det blotte øje? Jeg har sikkert set rigtig mange flotte billeder, hvor det måske vælter ind over med nordlys. Jeg tænker, hold op, det vil jeg også gerne ud at se. Så I tager det ud en af de her dage, hvor det er rigtig godt, og så synes I ikke helt, I kan se noget. Og det er altså fordi her i Danmark, det er altså sjældent, at det sådan virkelig vælter ind over en med nordlys. Det er nok oftere oppe i Nord-Norge eller nord for Polarcirklen, at det sker. Det sker altså ikke så meget herhjemme i Danmark. Men man kan altså godt se det med det blotte øje de dage, hvor det er rigtig stærkt. Der er nogle af farverne, der er lidt nemmere at se. For eksempel den grønne farve er ofte lidt nemmere at se end de her violette farver. Men man kan altså godt se det med det blotte øje. Hvis det er lidt svagt nordlys, så vil det ofte bare ligne en sky, der lidt kommer flyvende hen over en lidt hurtigt. Og man måske ikke helt opdage, at det faktisk er nordlys. Det man kan gøre for at finde ud af, om det er nordlys, man ser på, eller om det bare er en sky, det er lige at tage sin mobil og pege den opad. Og hvis man kan se noget grønt på skærmen, jamen, så er der god chance for, at det er nordlys.
hvis jeg skulle give et eksempel på, hvordan det egentlig ville se ud med det blotte øje, så ville det være cirka sådan her. Så der er så mange farver, der forsvinder. Det vil virke lidt mere som en sky, men man kan altså godt se det. Og det er det flotteste, når man kan se det sådan danse på himlen, som man nogle gange ser. Det er rigtig flot. Så er vi kommet til step 5, og det er lidt sjovere, fordi der er det altså med det her kamera, hvordan vi indstiller den. Jeg deler den op, så det er både med et lidt mere professionelt kamera, og så også et, hvor det er mobil. Hvis vi starter med kameraet, det første vi skal bruge, det er et stativ selvfølgelig. For vi kan altså ikke holde kameraet stille nok, det duer altså bare ikke. Og så skal vi også gerne bruge en vidvinkel af objektiv. Det behøver man ikke, men det er klart sjovest med en vidvinkel, så man kan se rigtig meget. Lige nu har jeg for eksempel en 14-24mm 2,8 fra Nikon, og den er virkelig god til sådan noget astrofotografi her over nordlys. Så skal du selvfølgelig bruge et kamera, sjovt nok, og så skal vi også have indstillet kameraet. I forhold til kameraindstillingen, der kan jeg godt lide at bruge en ret lav lukkertid, faktisk. Og det kan godt lidt sjovt, for man tænker, jamen skal man ikke bare have en lukkertid på 20-30 sekunder, så man kan fange rigtig meget lys, og det er også rigtigt nok. Problemet med det er bare, at man ikke rigtig fanger selve det her mønster, nordlyset laver, og det synes jeg er lidt ærgerligt, så jeg kan egentlig godt lide at have en ret lav lukkertid. Så det kunne fx være en lukkertid mellem 2-6-10 sekunder, måske nogle gange, så vi faktisk får frosset det her nordlys ret godt. Blænden, den skal helst være så lav som muligt. Lige nu, jeg kan gå ned på 2,8 med det her objektiv, og det er også rigtig fint. Hvis du kan gå længere ned, er det bare super. Men det begynder at være lidt smertegrænsen, når vi kommer op på de 4. Og fordi vi skal have sådan et lavt blændetal, det er fordi så er åbningen her i objektivet altså større. Så når man har et lavt blændetal, har man altså en stor blændeåbning. Og det er det, vi gerne vil have i vores kamera, så vi kan få mere lys ind til sensoren. Så er der ISO'en, og den kan variere lidt. Typisk har jeg den mellem 1250 til måske helt op til 8000 nogle gange. Det varierer lidt. Men det er så også den, man skal indstille på bagefter, efter man har sat sin lukkertid og blænde i hvert fald. En anden ting, man også kan sætte korrekt, det er sin hvidbalance. Hvis man skyder RAW, så er det ikke så vigtigt, for det kan man altid ændre bagefter, uden at miste kvalitet. Men hvis du gerne vil se det rigtigt på din skærm, så skal du have sat en rigtig hvidbalance. Og hvidbalance, den vil typisk ligge mellem 2500 til 4000 i Kelvin. En anden ting, som også er rigtig vigtigt, det er at sætte sit kamera til selvudløser. Jeg kan godt lide at sætte mit kamera på 2 sekunder, så at sige, når jeg klikker på min knap, så går der altså lige 2 sekunder, før den faktisk tager billedet. Og det gør altså, at når man ikke er rustet, når jeg sådan trykker her, så bliver den ikke lige sådan trykket lidt ned på. Så der går altså lige 2 sekunder, og så tager den faktisk billedet, og så kommer billedet til at stå meget mere skarpt. Det var altså kameraindstillingerne, men vi skal også lige have fundet ud af, hvordan vi egentlig fokuserer på det her nordlys. Det er jo sjovt nok rigtig mørkt derude om natten, og det kan være svært at fokusere noget. Man skal altså slå kamera helt over på manuel, og man skal altså også bruge en manuel fokus. Der er 3 metoder at gøre det på, i hvert fald 3 metoder, jeg godt kan lide at bruge. Og den ene, det er, at man kan sætte sit objektiv på det, der hedder Infinity, et liggende 8-tal. Og så skulle den gerne være fokuseret på noget, der er så langt væk som overhovedet muligt. Den er ikke super præcis altid, man kan ikke helt regne med det, så det er ikke den bedste. En anden metode er også, at man kan fokusere noget på, der er rigtig langt væk. Det kan være, at der er en lille pære eller en lygte eller et eller andet, man lige kan stille fokus på. Og når man så har gjort det, så stiller man det hele over på manuel fokus, og så skal man ikke røre ved den længere egentlig. Forhåbentlig så kommer man heller ikke til at røre noget ved linsen her. Hvis man gør det, så er man nødt til at gøre det forfra. Den tredje og den sidste, som jeg egentlig bedst kan lide, det er faktisk at bruge sit live view. Der kan man altså åbne sit live view, og så kan man altså zoome ind på igen på noget, der er langt væk. Man kan også være, man kan altså heldig, man kan zoome ind på sine stjerner, og så kan man stille skarp helt manuelt med at indstille sit fokus på sit objektiv. Og på den måde får du altså nogle ret skarpe stjerner, og det skulle altså gerne give det bedste resultat. Så er vi kommet til mobilindstillingerne. Her der skal vi altså gerne have en god telefon med noget godt kamera i. Jeg har lige her en iPhone 11, den helt normale iPhone 11, og den skal være helt ærlig, det er altså ikke den bedste til at tage nordlysbilleder. Det har ikke fungeret super godt for mig, men hvis man skal gøre det, så skal det altså også på et stativ, den skal også stå helt stille, og så skal man, hvis man har noget netfunktion, så skal man sætte den over på det. Og så skal man typisk nok tage et billede på hvert fald 10 sekunder, måske endda også mere. Og hvis man kan indstille ISO'en, jamen så skal den altså også højt op, og blænden, den skal altså langt ned, så du får et lavt tal som overhovedet muligt. De fleste mobiltelefoner har godt nok sådan en funktion, at man faktisk skal holde den stille, og så prøver den at ligesom kompensere for sine rystelser. Og i de fleste tilfælde gør den også det rigtig fint, men hvis du vil have et ordentligt billede, så er du altså nødt til at stille den op på et stativ, eller sætte den op et eller andet, så den står helt, helt stille. Så det var altså step 5, hvordan vi indstiller vores kamera og vores mobil. Det var faktisk de 5 steps, man skal igennem for at fange nordlys. Det var da egentlig slet ikke så svært.
Og hvis I følger dem her, så er jeg ret sikker på, at I kan få nogle ret gode billeder med jeres mobiltelefoner og kamera af det her flotte nordlys. Jeg har også lavet en lille guide inde på min hjemmeside, hvor I kan læse mere om det her, hvis I hellere vil læse det på skrift. Hvor I kan se, hvordan man skal fange nordlys, og hvorhen man finder det hen, og også igen med de her kameraindstillinger. Jeg håber, du fik noget af den her video. Hvis du kunne lide det, må du meget gerne give en lille thumbs up og et subscribe. Og så håber jeg, at vi ses i det næste. Hej.